Du skal nu lave en lille statistisk undersøgelse ved hjælp af Sheets. Start med at åbne din Chrome browser. Oppe ved siden af dit navneikon skal du åbne menuen med de 9 felter og vælge Sheets. Nu skal du vælge et tomt nyt sheet, og når du kommer ind, skal du give den et navn. Vælg et navn, der er let at huske, og eventuelt også en dato. Jeg kalder det min opgave går ud på, højde på 6. årgang, og så giver jeg det en dato. Nu er jeg klar. I den første kolonne skriver jeg elever, og i den næste skriver jeg højde. Nedenunder elever vælger jeg at skrive pige, da jeg godt kunne tænke mig at undersøge henholdsvis pigernes højde på min årgang og drengenes. Jeg klikker uden for cellen et vilkårligt sted og klikker så tilbage. Nu kan jeg kopiere cellen. Det kan jeg gøre ved at trykke Ctrl og C nede. Nu kom der en stiplet linje, og jeg kan få lov til at trække hjørnet. Jeg kan trække lige så langt eller kort det skulle være. Du skal selvfølgelig vælge det antal af piger, der er på din årgang. Nu kommer der til at stå pige i hver celle. Jeg gør det samme for drengene. Jeg vælger en ny kolonne og skriver det samme, men den her gang skriver jeg dreng, trykker et vilkårligt sted og tilbage igen og trykker Ctrl C og kan nu hive ned til det antal drenge, der er på min årgang. Nu kan jeg så gå rundt og måle højden på mine klassekammerater og dem i min parallelklasse, og hver gang jeg har målt en højde, kan jeg skrive den ind for henholdsvis en pige eller en dreng. Jeg skriver blot nogle tilfældige tal nu. Du skal skrive dine ind. Sådan. Nu er du klar til at lave et diagram. Det første du skal gøre, er i en ny kolonne at skrive højde. Og så skal du inddele dine højder i intervaller, der passer til de data, du har fået. Jeg har valgt et interval, der starter ved mindre end 140, og så er der 10 cm imellem. Måske du vælger noget andet. Jeg skriver den første, mindre end 140 cm. Under den skriver jeg mellem 140 og 150 cm. Og sådan fortsætter jeg, til jeg nu har udfyldt mine intervaller. Det sidste interval vælger jeg at lade hedde 190 cm og over. Nu vælger jeg i den næste kolonne at skrive piger, og i den ved siden af at skrive drenge. Nu skal jeg kigge på mine data helt over i kolonne A og B og finde ud af, hvor mange piger jeg har på min årgang, der er under 140 cm, og hvor mange jeg har, der er mellem 140 og 150. Du skal bruge dine tal. Jeg skriver blot nogle tilfældige. Jeg gør præcis det samme til drengene. Kigger i kolonne D og finder de data, så jeg kan taste ind, hvor mange der er. Nu har du tastet højderne ind for både piger og drenge i dine intervaller, og nu er du klar til at lave et diagram. Marker alle 3 kolonner hele vejen ned, så du får alle dine data med. Tryk nu på Indsæt oppe på værktøjsbjælken. Gå ned på Diagram, og Sheets laver et diagram på baggrund af dine data. Den åbner også den her bjælke for diagrammet. Hvis bjælken ikke åbner automatisk, kan du dobbeltklikke inde i dit diagram, og så åbner bjælken. Det første du kan gøre under konfiguration er at vælge et andet diagram, hvis det er det du har lyst til. Jeg kunne vælge for eksempel et søjlediagram. Lad os for nu bare vælge kolonnediagrammet. Du kan se, at kolonnediagrammet er inddelt i piger og drenge. Jeg kan lige gøre mit diagram lidt mindre, så det bedre kan være på min skærm.
Jeg kan nu give mit diagram en titel. Det gør jeg ved at gå tilbage til vinduet herovre og trykke tilpas. Gå ned under diagram og aksetitler og vælge at kalde mit diagram højder på 6. årgang. Nu kan du se hen på dit diagram, at titlen har ændret sig. Du kan også ændre standard skrifttyper, og om du vil have yderligere gitter på. For nu skal du bare vælge at ændre titlen og finde det diagram, du mener, der passer bedst til dine data. Når du har gjort det, er du klar til at gå videre til den næste opgave.